Jeg har fået 12. Hvad har du fået? Det er de her også. Søde Rasmus, det kan du da ikke mene. Er du selv tilfreds? Prøv lige at høre her, Rasmus. Hvis du vil fortsætte med det der cykling, så er du nødt til at gøre det meget, meget bedre i skolen. Ellers så må du stoppe cyklingen. Hallo Rasmus, kan du ikke være sammen? Ej, jeg skulle cykle i dag. Du kan jo aldrig nogensinde være sammen længere. Hvor fanden Rasmus, hvis du ikke tager dig sammen, mand, så får du ikke en chance til DM. Vi er ikke i nærheden over det tid. Vi kører næste weekend. Må du sabelt tage dig sammen. Prøv at se tiden. Den er helt elendig. Rasmus, for pokker. De satser på os. De satser på dig. De regner med dig. Kom nu. Tag dig sammen. Hallo, er det dig, der skal bruge ny doping eller hvad? Det gør du bare. Jeg er det nyeste på markedet. Kom med mig.